Hej alle sammen og velkommen til endnu en video med Vegangelisten Nat. Og i dag, som I godt kan se på titlen, så står der Jul versus Jesus. Eller måske Jesus versus jul. Men jeg vil i hvert fald gerne lige snakke lidt om, hvad er forskellen på jul, og hvad er forskellen på at fejre Jesus. Fordi for mig er forskellen i hvert fald stor. Og jeg fejrer ikke jul, og det er der nogen, der synes er lidt besynderligt som kristen. Så derfor tænkte jeg, det vil jeg lave en video om. Og jeg er ikke nogen ekspert, jeg er ikke nogen præst, jeg er en almindelig kristen, så tag det med, du ved, eller vil, og tror på, studer det videre, du synes skal studeres videre. Tag ikke mine ord for det. Søg Gud og læs i Bibelen, og helst nogle gange er det godt at kigge i diverse bibler, inden I bare tror på noget, en person bare siger. Og i dag prøver jeg at øve mig på faktisk at bruge noter, for det er jeg ikke så god til, men det prøver jeg i dag. Så jeg har sådan en lille Chromebook, sådan en lille PC foran mig. Så hvis jeg kigger meget ned, så er det fordi, at jeg har faktisk mange noter, og måske så skriver jeg lidt for store noter. Måske kommer alt med, måske gør det ikke. Men der er også nogle ting, jeg gerne vil læse op. Og i stedet for at jeg som før har kigget i diverse fysiske bibler, jeg har, så har jeg brugt nogle online bibler, og nogle andre tekster, jeg også vil læse op, der ikke har noget overhovedet med Bibelen at gøre, faktisk noget af det første, vil jeg lægge ud med, og senere gå ind i Bibelen, så har jeg faktisk bare gjort det klart i et dokument, så derfor kigger jeg lidt ned og læser lidt en gang imellem, og undskyld for det. Det kan være, at du synes, det er spændende, det kan være, at du synes, det er tørt, det er helt klart for dem, der er interesseret i det her område, lad os bare sige det sådan. Men jeg vil gerne lige have lov til at starte med at bede en lille bøn, hvis det er okay. Tak, kære Gud, fordi at du er her. Fordi at du er blevet født og inkarneret blandt os og har ledt os, da du var på jorden og leder os videre i ånden nu. Tak, fordi du taler til os, fordi du har vendt mit hjerte mod dig. Tak, for jeg har fundet dig. Må flere mennesker finde dig og finde sandheden og finde roen i dig. Og finde fred i december måned, for jeg ved, at det kan være en rigtig hård tid for mange. Det kan være en hård tid for de fattige, for dem, der mangler, for dem, der er ensomme. Jeg ved, at jeg har selv været der, og man føler bare, at det bliver kastet i hovedet på en, hvor meget de andre har, og hvor meget de mødes med hinanden. Og det virker som om, der er en masse store familier, og de få, man kender, de er inviteret til det ene og det andet, og man er måske ikke altid inviteret, og det kan være hårdt. Og dem, der har penge måske, og mange børn, de stresser måske over at købe gaver ind til en masse, og der er bare mange gøremål i december i Danmark, og det kan være hårdt for mange. Så jeg beder dig bare Gud om at tale til folk. Tal til folket, vise dem, hvad der er vigtigt. Tal til mig, tal til min mand, tal til alle, der ser den her video. Og tal fred over os først og fremmest. Tal ro og fred over os. Og vise os, hvad der er det vigtige at fokusere på, og hvad vi faktisk bare skal give slip på, og hvad måske ikke er så vigtigt. Og må den her video være fyldt med din sandhed og din ånd, må du lede mig til at sige, hvad du synes, jeg skal sige, og stoppe mig, hvor du tænker, det har jeg ikke bedt dig om. Og må du tale til de hjerter, der måske kæmper med nogle af de her spørgsmål. Og give måske fred omkring nogle af de her spørgsmål, eller bare lysten til at studere dig, eller nogle af deres traditioner mere fremadrettet. For hvem er jeg, der skal bare fortælle folk om, hvordan det hele er. Jeg er bare mig. Uden dig er vi ikke så meget. Men jeg beder bare for alle, der er her, de finder fred, ro og kærlighed og healing, helbredelse og hjælp til det, de måtte have brug for hjælp til. Og ikke fra julemanden, men fra dig. Halleluja. Amen. Så håber jeg ikke, det var for meget for folk, men ja, den får jeg lige med. Ja, og som jeg allerede nævnte, så fejrer jeg ikke jul. Og det vil jeg gerne gå lidt i dybden med. Jeg tror nemlig oprindeligt mange af de her juleting med julemanden, juletræer og nisser, i hvert fald ikke har så meget med Jesus at gøre, den kristne Gud, jeg tror på, af skaberen. Og jeg vil faktisk gerne starte med at læse et lille skriv op fra Vikingeskibsmuseet. Det lyder måske ikke så kristen og ikke så julet, men hæng lige på. Og det hedder, man kan finde det på deres hjemmeside på vikingeskibsmuseet.dk. Det hedder, jeg læser ikke det hele, men noget af det.
Var der jul i vikingetiden? Skal du søge, hvis du vil tjekke efter, om det er rigtigt, det jeg siger. Julen har i årtusinder været en af årets store højtider, hvis ikke den største i Norden. Her er den mørkeste tid samles man omkring bordet for at drikke, for fred og spise godt. Når vi sætter os til bords for at spise og drikke en god julemad og juleøl, er der altså en 1000-årig gammel nordisk skik, vi holder i her. Sådan fejrede vores forfædre vikingerne midtvinteren. Jul eller kristmesse. Julen har vi lært er en kristen fest, men det at holde fest om vinteren, det startede længe før Danmark blev kristen. Dengang kaldes fejringen for jøl, sådan J-O-L med sådan en O-streg. Trods århundreders ihærdige forsøg på at få festen omdøbt til kristmesse, kalder vi stadig vinterens festligheder for jul. Jul betyder fester, men hvad betyder jul egentlig? I et kvæddigt om den nordiske konge Harald Hårfanger fra 1900-tallet hører man om at drikke jul. Digtet beretter, at han sidder på skib midt på havet og drikker julen ind og glæder sig over ikke at sidde indendør og drikke med kvinderne. Jul eller jøl er et ord, der kun findes i flertal og kan oversættes med fester. Ordet dækker altså over en række fester og betyder en festtid eller festperiode. Også i dag består julen af flere fester, frokoster eller sammenkomster i løbet af julemåneden. Hvornår fejrede vikinger jul? Jul var den tid på året, hvor vinterfesterne fandt sted i løbet af december og januar fra vintersolerhverv til 21. december til dagene igen begyndte at blive lysere i slutningen af januar. Det vigtigste af festerne lå ved midtvinter. I vikingetiden regnede man tiden fra oktober til april for vinter. Dermed lå midtvinterfejringen midt i januar og markerede, at halvdelen af dem, den mørke tid, var over, og det nu gik mod lyse tider, og året blev genfødt. På den måde var julen også en fejring af frugtbarhed. Vikingernes store julegilde. I julen gik vikingerne på besøg hos hinanden, ligesom vi gør det i dag, men tog mad og drikke med og holdt julefester, der kunne vare flere dage. For vikingerne var grisen et frugtbarhedssymbol, og ved julefesterne blev der derfor slagtet masser af svin. Så man kan sagtens tænke sig, at traditionen med flæskesteg juleaften stammer fra vikingerne. I juletiden blev der spist ekstra fin mad, frisk slagtet svinekød, grød og julebrød lavet med hvedemel og honning. Juleoffring. Noget, der adskiller vikingernes jul fra vores, er de mange offringer. Ibrahim ibn Ahmed at-Tartushi, fortæller, hvordan man i vikingebyen Hedeby fejrede vintersolerhvervet. Det gjorde man ved at ofre dyr til guderne. Det var kvinderne, der lavede ceremonien. Også Ibn Fadal beskriver en dyreoffring. Han fortæller, at når dyrene blev slagtet, så blev noget af kødet givet til de fattige, og noget blev lagt til guden. Hvor hovedet fra de ofrede dyr blev sat på en stage, men spiste altså kødet fra de ofrede dyr. Skål! Julen blev fejret med drikoffer. Det at drikke sammen for et godt år og fred med hinanden spillede en central rolle i midtvinterfesterne, hvor ønsket om fred og frugtbarhed i det kommende år stod stærkt. I Håkon den gode saga fortælles, at Håkon var på julebesøg hos en stormand, hvis bønder forlagte, at han skulle blotte ofre til Aks og Frida, altså til år og fred. I sagaen berettes også om en skik, hvor høvdingen skulle bære fyldte horn rundt om ilden ved julegildet. Han skulle først vige hornet og offerkødet ved at drikke Odins horn til sejr og vælge for sin konge. Derefter skulle man drikke Njords horn og Frejas horn til år og fred. Juleøl. I Gulatingsloven fra 1000-tallet står der, at alle gårde skulle brygge en god stærk øl ved juletid, og der skulle ekstra humle og honning i. Hvis man ikke bryggede rigeligt, risikerede man at få en bøde. Den gode julebryg skulle også drikkes rimelig hurtigt, for den kunne ikke holde sig.
Derfor var det god skik for vikingerne at byde på rigelig øl. Julegaver og juleønsker. I en anden saga, Herver og Hedidriks saga, fortælles om et julegilde, hvor verden lod en stor gris komme ind i salen. Det var guden Frejs hellige dyr, og ved den kunne man sværge eller aflægge løfter for det kommende år. I sagen har vi også det første eksempel på ordet julegave i en beskrivelse af Norges konge Håkon, der var konge fra 1093 til 1095. Fortælles det, at Håkon ikke opkrævede de traditionelle afgifter fra bønderne herunder julegaver, juleafgift til kongen. Andre steder i sagen kan man læse om julegaver, der minder mere om det, vi kender i dag. Stormændene gav gaver til vigtige personer omkring årsskiftet, og med tiden blev disse gaver knyttet til julefesten. Nisser er virkelig gamle. Alle ved, hvordan en nisse ser ud, rød tophue og gråt tøj. I vikingetid blev nissen kaldt for gårdbønnen. Han var som regel en god fyr, der hjalp med at passe kvæg og heste. Hans belønning var et stort fad grød med smørklat til jul. Nissen lavede sjov med gårdens folk. Hvis han blev drillet, hævnede han sig frygteligt. I vikingetiden sørgede man for at holde sig gode venner med nissen. Ellers kunne han sørge for, at en styr blev syge eller huset brændte. Nissen var altså ikke altid så sød. Vikingerne satte derfor mad til nissen hver dag i hele julen. Fra jul til jul. Overgang til den nye kristne tro omkring år 950 betød i virkeligheden meget lidt for den jul, vi stadig kender så godt. Gamle traditioner fra vinterfesterne blev ført videre i fejringen af Jesu fødsel, også selvom højdepunkten for festligheden blev flyttet fra midt januar til 25. december. Mange holdt dog fast i den gamle nordiske guder og blev ved med at ofre dyr til guderne, selvom det egentlig var blevet forbudt. Der blev engang fejret jul i hele Europa. Når både konge og kirke ønskede en kristen fest, er det bemærkelsesværdigt, at vi her i Norden stadig kalder vinterfesterne for jul. Ordet jul var tidligere udbredt i hele Europa, men ordet er næsten helt forsvundet andre steder i Norden. I England lykkedes det at indføre Christmas-ordet, hvor det nu hedder Christmas. Men de bruger faktisk indimellem de gamle ord jule og juletiden. Jul er evig forandring. Med tiden forsvandt også ofringerne, og troen på de nordiske guder med mange juletraditioner blev bevaret. Vi kan nok takke vikingerne for både den rigelige mad, god øl, gæster, fester og gaver. Okay, og der kan man godt lige tænke lidt over den. Så jul lyder til faktisk ikke være af kristen oprindelse. Det er ikke helt så meget Jesus, vi hører om her, og fejringen af, at vores frelser blev født. Noget interessant, jeg lægger meget mærke til, det er, at det der med grisen, det her har man bevaret, om man så vil kalde sig ateist, hedensk, viking. Mange kristne, de ofrer stadig mange grise. For de siger jo, de ofrede og spiste de ofrede grise. Og jeg ved godt, der er rigtig mange, der siger, jamen vi ofrer jo ikke dyr. Vi spiser dem bare. Men vi skal bare huske, før at vi kan spise en gris, så er der et liv, der er blevet ofret. Så det er meget sjovt, det der med at spise grisen, det har måske ikke så meget med at fejre Jesus at gøre. Og nisserne, det er vist noget, inden Jesus overhovedet var født. Men ja, hvad så med nisserne? Nisserne, ja. Dem står der faktisk ikke så meget om i Bibelen. Der står faktisk intet om nisser. I hvert fald ikke i, jeg har 10 plus Bibler nu. Og ret mig, hvis jeg tager fejl. Jeg har oprindeligt ikke været god til bøger og læsning, men jeg har været kristen i, jeg ved ikke, må det være 8 års tid nu. Og jeg har studeret det faktisk rigtig intensivt. Det føler jeg, Gud har lagt mig på hjertet, at studere nogle områder og faktisk læse i Bibelen. Og igen, og i forskellige bibeludgaver og samle på dem, så jeg har en del bibler. Og ingen af dem kan jeg finde ordet nisse. Men jeg vil gerne læse et lille skriv om nisser, faktisk fra historienet.dk. Kommer der mere bibel senere. Men jeg synes bare, det er lidt spændende, det de skriver her. Nisser var djævelens værk. Dæmonen, kætter og skabning, og bare generelt irriterende.
Den godmodige nisse har altid været en helt naturlig del af juletiden. Kirken jagtede i en periode på flere århundreder over nissen med vigevand, bønner og eksorcisme. Cirka 750 før Kristus til 500 år efter Kristus. Nissen stammer fra romersk husgud. Historikerne mener, at nissens forfader var en lille, yndefuld og slank husgud ved navn La Familias. Den romerske gud passede på huset og ildstedet, hvis altså familien huskede at ofre og bede til ham. Den romerske dramatiker Titus Marcius Plautus og 254 til 184 før Kristus skrev for eksempel La Familias i sit skuespil Alularia, hvor guden hjælper en gammel mand med at gemme en krukke med guld. Så nisser er nogle gamle væsener, der generer en. Der finder vi nemlig faktisk kun, hvis vi skal finde nogen i Bibelen, der generer en. Hvem er det, der generer mennesker i Bibelen? Det er oftest ikke Jesus. Det er oftest ikke Gud, om man så tror på treenigheden eller ej. Hvis der er nogen, der generer menneskene i Bibelen oftest, det er dæmoner. Det er nogle åndelige væsener. Det er ikke noget, jeg har lyst til at sidde og lave små afbilleder af og have rundt i mit hjem i hvert fald. Og så må jeg gerne kalde mig lidt gammeldags. Og hvad med juletræer? Er der juletræer i Bibelen? For det sad jeg også og ledte efter, fordi jeg har læst nemlig meget om træer og planter, og der er meget om frugter og åndens frugter og træer, og Gud taler også om en masse træer. Men alle de træer, jeg har kunne spotte i Bibelen, der taler Gud aldrig altså om et juletræer. Der er livets træ, der er træet til kundskab om godt og ondt, et sættertræ, et finetræ, et oliventræ, Jesus prædiker under, men ikke noget juletræ. Det finder jeg simpelthen ikke i Bibelen. Og igen, vær fri til at kommentere, at du læser, at vi skal have grantræer i stuen, vi pynter og danser omkring. Du må gerne kommentere det. Jeg er åben for debat og åben for at lære. Men jeg tror virkelig på, at det ikke har så meget med Jesus at gøre, faktisk. Og det er meget, at det her afleder os faktisk fra sandheden, fra Jesus, fra hvad vi burde fokusere på, om den her tid eller hele året, for den sags skyld. Nå. Og det er også meget sjovt at tænke på, men der står i Bibelen flere steder, at Jesus er lyset, og det folk gør tit, det de putter jo et lys, en stjerne på juletræet. Og Jesus, han blev jo født, hvor nogle 3 vise mænd, de fulgte Nordstjernen for at finde ham. Så det er en, ja, i stedet for vi kigger på himlen og tænker på Jesus, så jeg begyndte juletræ og laver et falsk lys inden, som vi bruger en masse penge på og synger for og om og danser ring omkring, som om vi nærmest tilbeder en genstand. Det er faktisk ikke noget, mange andre lande gør. Det der med danse rundt om juletræet, det er faktisk rimelig dansk. Jeg tror, det startede i Tyskland, men det vil jeg ikke dykke for meget ned i, det ved jeg ikke så meget om. Men det stammer i hvert fald ikke med Jesus. Der er ikke noget om det i Bibelen. Og så hvad med julemanden? Hvem er ham julemanden? For julemanden finder jeg heller ikke rigtig noget om i min Bibel. Men nogen mener, at julemandens historien stammer fra en, der hed Sankt Nikolaus, som var en rigtig person, der så er død nu. Der var biskop, og der er nogle spændende historier omkring ham, jeg kunne ramse op. Nogle historier, faktisk, det hørte jeg vist som barn i Polen, det er, at han var en god mand, der kom til børnehjem og gav børnehjemsbørn gaver, der ellers aldrig fik gaver, men det havde som sådan ikke noget med julen at gøre. Men det er ligesom i hans ånd, han så i den katolske kirke har fået sådan en, sådan helgenstatus, som de går op i den kirke. Det tror jeg så heller ikke på, at vi skal ophøje døde mennesker. Men den skikkelse er der også en anden historie, om jeg kan læse op, for den fandt jeg faktisk på Wikipedia, den her version. Jeg synes faktisk, jeg vil gerne læse den op, for jeg synes faktisk, det er en sød historie, så hør den. Hans dødsdag, de 3 piger uden medgift. Hans dødsdag fejres den 6. december, hvor der i flere lande er tradition for at give børn gaver i al hemmelighed. Denne skik sættes i forbindelse med legenden om, hvordan han anonymt skaffede 3 fattige piger medgift, så de kunne gifte sig og undgå at blive solgt til prostitution. De 3 omfruer Patara stod uden medgift, fordi deres far havde mistet sin formue. I desperation ville han sælge dem til bordel. Da Nikolaus hørte om det, kom han i hemmelighed til huset om natten og smed en pung med guld.
ind gennem vinduet. Det var nok medgift til den ældste af pigerne. Biskoppen gentog sin naturlige aktion 2 gange, og frelste dermed alle 3 søstre fra bordellet. Andre versioner af historien er, at han smed 3 punge ind samme gang, eller han gjorde det 3 nætter på rad. Okay, jeg kunne læse lidt videre, men jeg står bare her. Der er tydeligt dokumentation for, at der er en historisk person, der hed Nikolaus, og det tydeligt har været en god person, og det tydeligt har været, om han har hjulpet børnehjemsbørn med at give dem gaver, eller har købt kvinder fri for at havne i prostitution. Det synes jeg er smukke gerninger. Jeg selv overlever af menneskehandelsbranchen og prostitutionsbranchen. Det hænger meget tæt sammen. Så jeg synes, det har været en god mand, men altså, det er jo ikke fra det til, at det er en mand, vi stadig skal mindes og vente på at komme hver jul og give vores børn gaver. Jeg læser i Bibelen, vi skal ikke lyve. Det er jo voksne, der giver børnene gaver, hvis de får gaver. Så vi sidder faktisk og lyver for børnene allerede der. Og i stedet for, vi fortæller dem om Jesus og om gøre gode gerninger, fordi at, det er bare det rigtige at gå og gøre, og så lader vi børnene, de skal opføre sig ordentligt, for snart kommer julemanden. Det er som om, det er sådan lidt en handel, som man skal med ofre for den her fred her, som man skal ofre til Nisse, eller om det er Sansa, eller hvad man kalder den her, måske en satan, eller nogen, der synes, det er. Det virker ikke som om, at de her væsner, julemanden eller nisserne, de elsker os ubetinget. Det er nogle rigtige væsner, de skal symbolisere. Det virker som nogen, der bare vil have en masse af os, for at de skal lade os være i fred. Ellers så laver de ballade, så kan de finde på at brænde huset ned og sådan. Jeg siger ikke, hvis du har nisser i huset, så brænder dit hus ned. Men ja, det lyder bare ikke som noget hyggeligt noget for mig. Jeg vil have med at gøre. Så vil jeg gerne faktisk det tætteste på en Nikolaus, jeg finder faktisk i Bibelen, hvis jeg skal fiske lidt, så finder jeg i Apostlenes Gerninger 6, og der vil jeg gerne læse et lille uddrag. For det er faktisk en sydlig historie, det synes jeg, vi skal have med også. Efterhånden, som flere og flere kom til tro, begyndte de græsktalende jødekristne menigheder beklage sig over for de hebraisktalende, fordi de mente, at deres enker blev tilsideset ved den daglige maduddeling. Derfor indkaldte de 12 apostle alle ledere til møde og sagde, det er ikke godt, at vi forsømmer forkyndelsen for Guds ord, for at tage vare på maduddelingen. Derfor skal I finde 7 erfarne, åndsfyldte mænd iblandt jer, som har et godt ry. Dem vil de give ansvar for maduddeling, så vi selv kan koncentrere os om bønnen og tjenesten med at forkynde ordet. De syntes alle, det var rigtig godt forslag, og de valgte derfor 7 mænd. Stefanus, en mand, som var fuld af tro og helligåndskraft, Philip, Prochorus, Nikanor, Timon, Parmenas og Nikolaus fra Antiochia. En græker, der tidligere havde sluttet sig til jødedommen. De 7 blev fremstillet for apostlene, som bad for dem og indsætte dem i tjeneste til at lægge hænderne på dem og velsigne dem. Okay, så der dukker faktisk en Nikolaus op her rigtig kort. Og han er egentlig bare en kristen, der tjener i en kirke. Og ikke en julemand, en død mand, vi skal tilbede. Faktisk andre steder i Bibelen står der, at vi skal ikke kommunikere, hidkalde eller tilbede de døde. Så jeg ved ikke, om den her faktisk umiddelbart, hvis det er den samme person eller en anden, igen er det en givende person, der hjælper i tempel, eller i tempel på det tidspunkt med, eller kirke, hvad man kaldte det, den første kirke, eller tidlig kirkehistorien. Så det er jo en god mand, der har været med til at tjene i en kirke, der har været så god, at de har givet gratis mad ud til byens fattige hver dag, og det er igen fantastisk. Og igen måske er det i Guds ånd, at faktisk åbne flere kirker og give mad ud, og ikke bare 24, men jo gerne 24, men måske også alle andre årets dage, hvis man har ressourcer til det selvfølgelig. Ikke? Det vil måske være lidt mere i Guds ånd, som måske den her Nikolaus, hvis han var kristen, måske synes vil være en god idé også. Og vil være måske den eneste fornuftige måde at mindes ham på. Jeg tager en tår vand. Jeg læser lidt mine noter, undskyld, for jeg vil heller ikke, at jeg bliver for langt trukket. Jeg har stadig mere materiale her. Jeg læser lige op, det er noget, jeg selv har skrevet, men jeg læser lige op. Jesus ønsker barmhjertet at frem for slagteroffer, og at tilbede eller mindes ham med
mad rundt om bordet og dele gerne med en fremmed fattig eller en enke fra byen, er virkelig noget at gøre i Guds minde. Jesus delte tit brød med sine første disciple, men han krævede ikke ofre, men ofrede sig selv for at vise os alle, synd kan tilgives og behøver ikke et offer, hvis vi angrer, og Gud kender vores hjerte og ser, når vi faktisk angrer. Jesus afsluttede ofringssystemet med at sige, at han tog pladsen for offerlammet, når han ofrede sit liv, for at vise, at sand kærlighed er klar til at ofre sig for dig, og ikke kræver, at du lider åndeligt eller fysisk, eller en gris for den sags skyld. Og der kan man jo nemlig sige, at for jeg ved godt, mange siger, grise lider ikke. Grise lider ikke. Og det synes jeg bare, at vi skal sætte os lidt mere ind i det. Fordi at landbruget, i hvert fald det konventionelle, som er langt over, jeg tror det er 98% af grisekødet derude, det kommer fra konventionelt landbrug. 2% tror jeg kommer fra økologisk, eller sådan noget. Ind i det tal, eller sådan noget, og så 1 eller 2 af frilands. Men økologisk og konventionelt er faktisk rigtig tæt på hinanden. Begge steder finder vi grise, der får klippet tænder, hæler, testikler, bliver mærket uden bedøvelse, lever korte liv, og så ender livet oftest i gaskammer i Danmark. Jeg ved ikke, om det er sådan Gud han vil mindes, eller om det er sådan nogle gaver, han vil have, hvis vi skulle bringe ham gaver, fordi er det nogens fødselsdag, og hvis vi går op i fødselsdag, det gør så heller ikke op i, men hvis det er nogens fødselsdag, så er det jo ikke julemandens fødselsdag, det er ikke vores, det er Jesus. Så måske skulle man give en gave til Jesus, og da Jesus er Gud, og ikke et menneske som os med behov, som vi har, og egentlig skaberen af det hele, så han har og ejer det hele. Han har måske ikke behov for, at vi offrer vores krop, eller vi offrer døde dyr til ham. Måske vil han bare gerne have, at vi nemlig laver gode gerninger i hans navn, som jeg også nævnte før. Del brød, lave et middagsmåltid, men nu vil jeg faktisk gerne lige gå lidt tilbage til, og det har jeg snakket om i andre videoer, men bare også lige, vi er sikre i forhold til det her emne, at når vi så deler mad sammen, hvad er så det optimale mad? Hvis det ikke er at slagte en gris, hvad har Gud skabt som originale, optimale mad? Og der kan jeg læse fra 1. Mosebog, kapitel 1, og vi læser fra vers 24. Og jeg læser først faktisk fra den nydanske bibel, som er faktisk mest brugt i de fleste danske kirker og frikirker til min viden. Jeg har været hjemløs, jeg har også været forbi nogle kirker meget hurtigt, selvom jeg ikke har været kristen så mange år, så jeg har snuset lidt til lidt forskelligt. Jeg læser først fra nydanske, fordi sproget er lidt at læse, men alligevel den lidt ældre udgave har lidt nogle interessante... nu læser vi fra kapitel 1, vers 24. Derpå sagde Gud, jorden frembringe alle levende væsener efter deres arter, kvæg, kryb og vildlevende dyr efter deres arter, og således skete det. Gud gjorde det vildlevende dyr efter deres arter, kvæg efter deres arter, og alt jordene kryb efter deres arter. Og Gud så, at det var godt. Derpå sagde Gud, lad os gøre mennesker i vort billede, så de ligner os, til at herske over havets fisk og himlens fugle, kvæg og alle vildlevende dyr på jorden, og alt kryb, der kryber på jorden. Og Gud skabte mennesket sit billede. I Guds billede skabte han det, som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem, og Gud sagde til dem, bliv frugtbare og mangfoldige og opfyld jorden. Gør eder til herre over dem og hersk over havets fisk og himlens fugle, kvæg og alle vildlevende dyr, der rører sig på jorden. Gud sagde fremledes, jeg giver eder alle urter på hele jorden, som bærer frø, og alle træer, som bærer frugt med kerne. De skal være eders til føde, men alle jordens dyr og alle himlens fugle, og alt, hvad der kører på jorden, og som har liv ånde, giver jeg alle de grønne urter til føde, og således skete det. Og Gud så alt det, han havde gjort, og se, det var godt. Okay, nu kan jeg se, at det var faktisk fra den ældre udgave, og den nye udgave var lidt anderledes. Men det var egentlig for at sige, at der står for eksempel livsånde her, at dyrene har, men alle jordens dyr og alle himmeldyren. Jeg vil lige sammenligne, fordi i den gamle udgave lyder det til, at dyrene også har en sjæl. I den nye står det ikke. Nu har jeg har copy-pastet den gamle begge to, så er det lige meget. Men så lige hurtigt skal læse det i den nye. Men det er lige meget. I den nyeste oversættelse, hvis du kigger nyset hjem, så står der ikke livsånd, der står ikke sjæl. Der står den gamle fra danske bibel fra 1933, og også fra 1925, tror jeg har fysisk på hylden. Så det lyder til, at de gamle udgaver, der havde dyrene sjæl. Men om man er enig i, at dyrene har sjæl eller ej, så synes jeg, det der er vigtigt her, men faktisk læser, det er, at Gud han siger,
Jeg gentager det. Gud sagde fremledes. Gud sagde således. Jeg giver æder alle urter på hele jorden. Jeg giver jer alle urter på hele jorden, som bærer frø, og alle træer, som bærer frugt med kerne. Og alle træer, som bærer frugt med kerne, de skal være æder til føde. De skal være jer til føde. Men alle jordens dyr og alle jordens fugle og alt, hvad der kører på jorden, som har livsånden, giver jeg alle grønne urter til føde. Og således skete det. Så det vil sige, både menneskene og dyrene. Menneskene skal spise urter og grønt og frugter, hvor dyrene spiser bare urter, kan jeg se. Så jeg tænker bare, at det har noget at gøre med, at dyrene skulle bare have lov til at gå fri og være vores naturlige græsslåmaskiner, i stedet for at være vores flæskesteg, når vi skal fejre Jesus. Det er bare sådan nogle tanker, jeg får. Men det er bare meget sjovt at tænke på, hvis vi faktisk går tilbage til Guds originalplan, er der ikke meget flæskesteg. Måske kunne man lave noget risengrød. Det kan man, det gør vi også selv nogle gange. Det kan man jo lave på plantemælk, og man kan også sågar i dag finde æbleskiver, der er veganske, så det er jo ikke fordi, at man behøver at være på kur. Men ja, jeg tror bare, at Gud gerne vil have, at vi, hvis vi specielt skal gå op i at fejre ham 24. december, så tror jeg, han godt kunne tænke sig, at vi går op i næstekærlighed over for hinanden, over for dyrene. Ikke bare for vores nære venner, og ikke bare for vores nære dyr, men alle mennesker og alle dyr. Og der vil jeg gerne lige læse et lille citat op fra Ordsprogens bog. Det er også en bog, der er i de fleste bibeludgaver, i bogafsnit. Og der står således her i udgaven fra 2007. Bedre at spise tørt brød i fred med fest. Bedre at spise tørt brød i fred med fest, end festmad i splid og spektakel. Men i den fra 1933 står det faktisk endnu bedre. Det kan jeg bedre lide. Bedre en tør bid brød med fred, end huset fuld af sult med trætte. Okay. Bedre en tør bid brød med fred, end huset fuld af sult med trætte. Sult, hvad nu det er? Når man slår derop i den store danske ordbog, så står der sult, fed mad af svinekød, f.eks. flæsk, og medisterpølse, sprogbrug gammeldags. Okay, så flæskesteg, det er sådan noget sultemad. Og tit når man spiser flæskesteg, det kan jeg huske meget, når jeg spiser nemlig animalsk fedt, har det meget med, at man bliver træt lige efter, man har spist, hvis man har fået for meget af det. Det husker jeg meget. Så det er meget sjovt. Det lyder på mig her, at bedre tørt brød, end at sidde og spise alt det der flæsk der. Det er bare lige til folks eftertanke, hvis det er noget, du tænker, du måske burde overveje lidt. Jeg døjer med træthed. Jeg døjer rigtig meget med det, inden jeg var veganer. Det gør jeg ikke så meget med mere. Ja, og hvis jeg gør, så er det, fordi jeg ikke er så ordentligt. Der er sket meget på det sidste. Jeg har bare brug for nogle vilde dage. Det er helt naturligt. Jeg lider ikke af sådan kronisk træthed, eller ja, når jeg har spist, at jeg overhovedet ikke kan rejse mig op, som man nu kan efter sådan en julesteg, ved jeg. Jeg er jo ikke født veganer. Og så vil jeg egentlig også gerne lige læse lidt, for i forhold til, hvor mange ting, der sker i landbruget. Jeg har ikke engang nævnt inseminering. Noget, der fik mig til at stå meget af på det animalske, der også har med mælk, og altså det er både kød- og mælkeindustrien. Det er en insemineringsting, det bryder mig virkelig ikke om. Det synes jeg virkelig er ugudelig praktisk, og hvis du sætter dig ind i det, det vi gør med grise, hvordan horner bliver onaneret, og man så skal putte sæd op i en gris, og hvordan en tyr skal onaneres, og hvordan man skal putte en hel arm op i en fikseret ko for inseminering. Det er jo oftest ikke, fordi der er en tyr, der går rundt til hver en ko, og de bare er kærester, og det er bare hyggeligt idyllisk på en mark. Det foregår jo oftest i en stald, det meste af livet. Selv økokøer, de er altså også en del måneder om året i en stald, og de bliver altså også insemineret. Og frilandskøer, de bliver også insemineret. Det er virkelig, virkelig sjældent fænomen i dag, at der er nogen, der har en tyr. Og den typiske løgn, de tit kommer med, det er åbenbart, så har Gud ikke skabt dyrene naturligt til at kunne parre sig selv, så hvis man lader en tyr parre en ko, så kan den brække dens ryg og alt muligt. Og det er løgn. Naturligt har de parret sig igennem mange århundreder, uden vi har tusinder, vi kan læse om kvæg og okser og køer i Bibelen for 2000 år siden, hvor vi ikke blandede os i inseminering, hvor vi i hvert fald ikke spiste kød eller spiste, som vi gør i dag. Så de kan sagtens parre sig. Det er bare billigere og nemmere, og man sikrer sig, at sæden kommer op, men man sikrer sig, at de bliver gravide, og der kommer mælk og kød. Det er ren forretning. Det har ikke noget at gøre med dyrenes velfærd. Det er en typisk løgn. De lærer at gentage landbruget, som
en, der er, eller i hvert fald tidligere har været rimelig meget dyreretsaktivist, så jeg har haft mange debatter på det her område, også med landmænd, og det er den samme sådan, sætning, man får som svar på nogle af de her ting, men når man så går i dybden og spørger, eller ved noget om det, jamen, så lukker de bare af. De har ikke noget yderligere svar, det er ikke noget, de har tænkt, så det er ikke noget, de selv har fundet på. De har bare fået den her sætning nok fra skolen, eller landbrugsskolen, eller fra sin mor og far, og så er det bare blevet normalt for dem, ligesom det måske også på et tidspunkt var normalt i mit hoved, at jeg fortjener nok ikke andet end at være luder, som jeg jo var, fordi det var min mor. Selvom jeg lå væk fra det som 13-årig, så havnede jeg i det gennem en kæreste, der groomede mig ind i prostitutionsbranchen, så noget kan normaliseres, der ikke er normalt. Og det er det, mange mennesker måske ikke forstår, at nogle gange måske, jeg prøver faktisk ikke engang at sige, at dem, der lever af slagtegris, de er totalt onde. Jeg tror bare, at noget, der måske ikke altid er så godt, det er blevet så normalt for dem, at de ikke engang kan se, at det måske ikke er den mest gode gerning over for dyr at gøre nogle af de her ting. Ikke? Det samme, hvorfor man klipper testikler, det er fordi, det er noget med, at kødet kan være sejere, hvis der er for mange mandlige hormoner eller et eller andet. Det har ikke noget at gøre med dyrevelfærd. Det har kun noget at gøre med smagsoplevelsen med vores lyst. Ikke noget med Jesus. I må meget gerne dykke ned i det her emne selv. Mange af de her ting er landbruget selv og enige omkring. Altså, du skal google, hvordan inseminerer man en ko, og så er der en tydelig video om det på YouTube, hvor en mand viser, hvordan han inseminerer 200 køer om året i Danmark. Altså, det er meget normalt. Men der står her i ordsprogens bog, den retskaffende, ordsprogens bog 12.10, den retskaffende har omsorgen dog for sine dyr. Den onde er selv i bedste fald grufuld. Og det er lidt det her, jeg snakkede om. Den retskaffende har omsorg for sine dyr. Og der er jo rigtig mange, der måske kan spise kød. Det har jeg også selv kunnet, men ikke har haft lyst eller kunne. I hvert fald hvis man kunne komme udenom at slå et dyr selv ihjel. Om det så var en hund eller en kat eller en gris, man skulle spise, så er der mange også, der ikke kan lide det. Og det er en gerning, man skal ligesom sådan normaliseres ud i. Ligesom jeg engang ikke kunne lide at blive solgt. Og med tiden, når man sidder fast i det faser, selvom det ikke er rart og behageligt, så bliver det bare normalt til nogen ruskler en og siger, at det her, det er faktisk ikke normalt, og det er det, jeg prøver at gøre her. Ruskler de folks bevidsthed i deres skyklapper, i deres normer og deres traditioner, hvor nemlig nogle traditioner og normer måske egentlig ikke giver så meget mening, hvis vi tænker over dem. Jeg tænker, hvis man måske skulle, og måske er det faktisk, som der står her, den retskaffende har omsorgen dog for sin dyr, den onde er selv bedste fald grufuld. Måske er det faktisk grufuldt. Måske er det faktisk grufuldt, det vi gør ved dyrene, inden vi spiser dem. Måske er det ikke guddommeligt. Det er okay at tænke. Jeg dømmer dig ikke. Jeg vil gerne have, at du tænker. Jeg vil gerne, at du selv undersøger de her ting. Mærker indeni. Og ikke, at man kan ikke konvertere til kristendom eller veganisme, hvis det ikke er der, man er. Hvis det ikke er det, man har lyst til. Men jeg tror ikke på konversion. Jeg tror på åbenbaring. Jeg tror, at folk selv kan få en åbenbaring, en forstående, en awakeningsoplevelse af, at Gud er sandheden, eller det her det er den sande guddommelige eller gode diæt, og ikke at spise dyr. Jeg synes måske i stedet for, når man skal gå op i, at det skal være den 24. december, som egentlig der også er selv teologer stiller tvivl omkring, om det er den 24. december, Jesus blev født. Men hvis man skal fejre ham og hans ånd, måske skulle man i stedet for at stille en ekstra tallerken frem og invitere nogen hjem, for det er en tid, der er kold og hård for nogen, der ikke har noget. Så hvis man kan hjælpe, så er det måske mere i Guds ånd, i stedet for at bruge en masse penge på gaver og en masse penge på at pynte op med nisser og juletræer derhjemme. Se, har vi ikke i stedet for råd til at invitere nogen til middag? Eller hvis vi banker på døren, åbner og lukker dem ind og sørger for, at der er en portion ekstra mad. Hvis der skulle være en trængende, der banker på døren, for som der står i Bibelen, det vil jeg have gjort med en af disse mine mindste, det har I gjort imod mig. Det vil sige, hvis du er god ved en af de mindste, om det er mennesker eller dyr i andres syn, så har man gjort det med Jesus. Så måske er det en god gave for Jesus at faktisk mætte en ekstra fattig mund, men måske dejligt vegansk måltid. Noget mokdok, en selleristeg, eller en bønnesteg, en svampesteg. Altså, der er så mange alternativer derude i dag. Om det er hjemmelavet fra bund, eller om det er noget, man har købt sig til. Vi er altså ikke på en forladt, så mange siger til mig, hvad nu hvis du var på en forladt ø, og den eneste, der var, det var dig og grisen. Og så er der mange, der forventer, at jeg siger, så vil jeg slagte grisen. Nej, en gris drikker meget mere vand og mad dagligt, end en menneske gør. Så hvis der var en levende gris på den
på den ø, så vil jeg da finde kilden, som grisen har overlevet på. Det ville da være min første tanke. Og også hvis der kun var mig og grisen, og jeg tror faktisk ikke, jeg kunne få mig selv til at slå den gris ihjel. Nu har jeg været hjemløs, men min hund har været flad mange gange, og jeg har aldrig blevet fristet til at spise min hund. Undskyld, det er jeg bare ikke. Jeg tror heller ikke, jeg blev fristet til at slagte en gris i en ny presset situation i mit liv. Det tror jeg ikke. Og jeg ved godt, så er der rigtig mange, der siger her, men Jesus, han fejrede jo påske, og gjorde han også det, ikke? Det kunne være, det har jeg faktisk lavet en video om førhen. Lad være med at spise lam i Jesu navn, tror jeg, den hedder. Men der er rigtig mange, der i hvert fald siger, at han spiste et lam til jul. Der er masser af undskyldninger, når de prøver at fiske efter. Og er der bare sådan, ja, der var rigtig mange jøder, der på det tidspunkt ofrede et lam, men der står ikke Jesus, han spiste, eller ofrede, eller slagtede et lam. Det gør det ikke. Men mange kristne forventer bare, at det gjorde han, og gentager det her. For det gjorde mange jøder på det tidspunkt, men ikke alle. Mange tror fejlagtigt, at alle jøder ofrede et lam på det tidspunkt. Det gjorde de ikke. Altså hvis man googler nogle ord, eller læser om assererne, nazaræerne, ebonitterne, om det er en og samme gruppe, eller forskellige grupper. I hvert fald assererne, det var jo faktisk også i Jesus tid, så var der tre større jødiske grupper, men delt op i farisæerne, saddukæerne og assererne. Og farisæerne og saddukæerne, dem kritiserer Jesus faktisk i Bibelen. Men et folk kan faktisk ikke rigtig kritisere så meget, eller faktisk jeg kan ikke finde, at han kritiserer dem, det er assererne. Og det spændende er, at vi har jo i Dødehavsrullerne fundet faktisk asserernes bibeludgave, som er så muligvis nok den, der er mindre pillet ved end andre. Og der er nogle forskere, og der er nogle teologer og kristne, der mener, de er autentiske, faktisk mere autentiske end dem, vi sidder og kigger i dag. Og så er der nogen, der mener, at de er falske, vi skal ikke tilføje noget nyt. Men det er ikke nyt, det er jo gamle tekster, der faktisk er blevet fundet efter rigtig, rigtig lang tid, og måske derfor er mindre korrumperet, mindre gange oversat, end dem vi har. Og jeg ejer også Asserernes Bibel af fred. Jeg siger bare, at det er en rigtig interessant bibel, der taler Jesus rigtig meget og rigtig tydeligt imod blod, imod ofringer af dyr, og snakker om, at vi skal tilbage til edens diæt, plantemaden. Men noget, som vi også kan finde spor af, noget som andre, og noget som folk går og siger, men senere fik vi lov til at spise kød. Men gjorde vi nu også det? For der står stadig, men kød med livsånd, eller kød med blod i, skal vi ikke spise. Så er det bare Gud, der ligesom viser os, at vi har friheden til at vælge, eller er der nogen, der er pillet ved de tekster? For originalt står der i første Mosebog planter, kun planter, urter og frugt af mad. Og senere hen, hvis vi læser i Jeremias, som er også i Mainstream-bibelen, det her det er et citat fra Mainstream-bibelen, det er Jeremias kapitel 7, og jeg vil gerne læse fra vers 21 til og med 27. Jeg vil egentlig bare faktisk fortsætte med at læse nogle vers, og lade dem bare tale for sig selv nu. Og bare runde af til sidst. Så nu læser jeg bare nogle vers for jer. Nu fik jeg lige scrollet lidt for meget ned. Ja. Jeremias kapitel 7, vers 21. Derpå gav Herren mig følgende budskab til Judas folk. Herren, den almægtige Israels Gud, siger, I kan lige så godt selv spise alle de dyr, I ofrer til mig, for jeg vil ikke have dem. Dengang jeg førte jeres forfædre ud af Egypten, bad jeg dem ikke om ofre. Jeg bad dem kun om lydighed. Jeg sagde, adlyd mig, så vil jeg være jeres Gud, og I skal være mit folk, når I gør, hvad jeg siger. Vil det gå jer godt? Men de ville ikke høre efter. De blev stadig ved med at følge deres egne onde lyster. Derfor gik de dem tilbage, og ikke fremad. Lige fra den dag, jeres forfædre forlod Egypten, og frem til i dag, er jeg blevet ved med at sende mine profeter til mit folk igen og igen. Men de vil ikke høre på mig. De er stadig oprørs folk endnu værre end deres tidligste forfædre. Derfor sagde Herren til mig, du skal ikke regne med, at de lytter til dig. Selvom du råber til dem, reagerer de ikke. Sig til dem, I er et folk, der nægter at adlyde Herren, jeres Gud. I vil ikke tage imod fornuft, og I har glemt, hvad sandhed og ærlighed betyder. Og nu går vi så lige til Esajas, som den her del er jo profetien, hvad der sker i fremtiden, eller den nye verden, som nogen mener, vi skal bare vente på, at Jesus kommer og starter, og nogle af os tror på, at vi skal gøre klar til den her tid. Og den starter med os selv, og vores egne hænder og vores gerninger. Og vi går lige dybt med, hvor der bliver forklaret, hvordan det her paradis, der skal genoprettes eller startes på ny, det
essensen af det er. Det er Esajas kapitel 11, vers 6-9. En gang vil ulven og lammet følges ad, leoparden hvile hos gedeklid, kalven og løven græsser sammen, så et barn kan passe dem. Køer og bjørne vil blive venner, så deres unger ligger side om side. Løven vil æde græs som en okse, spædbørn kan lege ved slangens hule, og småbørn kan uskat stikke hånden i hugormens rede. Ingen gør fortræd i hele mit hellige bjergland, for alverden skal fyldes af dyb forståelse af Herren, som vandet fylder verdenshavene. Et af mine yndlingsvers i Bibelen. Så vil jeg også gerne læse om lidt, som profeten Mikas har skrevet, og vi er i Mikas 6, kapitel 6, vers 6-8. Hvilken ofre ønsker Gud, vi skal bringe ham, spørger I? Hvordan kan vi give til den højhellige Gud? Måske kan vi give ham et brandoffer, de bedste kalve, vi ejer. Vil han tage imod 1000 vædder, eller måske et hav olivenolie? Skal vi ofre vores førstfødte sønner, som boede for alle vores sønner? Nej, menneske, du har fået at vide, hvad der er godt, hvad Herren forlanger af dig. Du skal gøre det rette i trofast kærlighed, og altid være villig til at vandre med Herren. Og så går vi over til Hoseas, faktisk Hoseas 6:6. Og der vil jeg faktisk læse både 07-udgaven og 1933-udgaven. Og der kommer først den nudanske udgave. Jeg ønsker barmhjertighed frem for slagteroffer. Det er vigtigt, at I kender og adlyder mig, end at I kommer med brandoffer. Men I har brudt min pagt, som Adam gjorde. Derfor har I i dag været så... Hvorfor har I i dag været så troløse? Gilead er blevet hjemsted for forbrydere, fyldt med blodige spor. Selv præsterne danner røverbander. De ligger på lur og myrder folk på vejen til Sikam, og de begår alle mulige forfærdelige handlinger. Ja, jeg har været vidne til grufulde ting i Israel. Efraim var mig utro, og hele Israel blev fordærvet. Juda også, for dig kommer regnskabens time, for jeg vil befri mit folk fra syndens lænker. Så læg mærke til, hvordan det står lidt som om, ikke at Gud foretrækker barmhjertighed frem for slagteroffer, men han ikke vil have slagteroffer, han vil have barmhjertighed. Endnu mere sådan. I den ældre udgave står der, ej slagteroffer, kærlighed vil jeg. Ej brandoffer, kendskab til Gud. De bryder pagten i Adam af mig utro. Gilead er uddødsmændenes by, den er sløset i blod. Så der står heller ikke, at det er... ja. Som en stimmandsflok af præsternes flok, de myrder på vejen til Sikam. De myrder på vejen til Sikam. Ikke at de myrder folk, de myrder på vejen. Grufulde ting har jeg set i Israels hus. Der har Efraim bolet. Israel blev uren. Juda også, for dig er der fastsat en høst, når jeg vender mit folks skæbne, når jeg lærer Israel. Det var det spændende at læse forskellige udgaver, fordi de ringer lidt forskelligt. Og det er faktisk især det der med spiskød og brandoffer området, der virker til at være manipuleret lidt med i den usande retning, jo nye udgaver vi kigger i. Så det er især også spændende nogle gange at slå ting op i græsk og på hebraisk, og så man ikke kan læse det, så kan man selv Google Translate det. Det er et rigtig interessant emne at gå ned i, fordi der var mange præster, der vil sige til mig i dag, at ofre og spiskød er ikke det samme. Hvis man går tilbage til grundsprogene, teksterne er skrevet i som græsk, aramæisk og hebraisk, som mange af de her tekster er skrevet på, så er det samme ord, der bliver brugt, selvom vi senere i danske udgaver har lavet forskel på at skrive slagte og slå ihjel, og det har de også gjort med de engelske og mange andre bibeludgaver af nyere tid, har jeg lagt mærke til. Jeg kan også læse det på polsk, jeg kan også læse på engelsk. Så jeg kan godt se, at det virker som om, at det virker mere okay at spise dyr i de nye udgaver, hvor de gamle er det mere tydeligt, at det ikke er okay, det er ikke okay at ofre dyr, det er ikke det, Gud ønsker overhovedet. Og nu vil jeg gerne faktisk læse et rigtig godt eksempel, hvor jeg kan se det sådan meget klart, at man har prøvet ligesom fjerne, at det er slemt at spise dyr eller ofre dyr. Det kan vi læse igen i Esajas, denne gang er vi længere frem, det er i 36, vers 1-3. Og vi kigger først i faktisk den gamle udgave, 1933. Så siger Herren, himlen er, og jorden mine fødder skamme. Hvad for et hus vil I bygge mig, og hvad for et sted er min bolig? Alt det skabte min hånd,
så det fremkom, lyder det fra Herren. Jeg ser hen til den arme, til den, som har et sønderknust ånd, og som den, som bæver for mit ord. Den, som slagter en okse, er en mandedræber. Den, som ofrer lam, er en hundemorder. Den, som ofrer afgrøder, frembærer svineblod. Den, som brænder røgelse, hylder en afgud, som de valgte deres egne veje og yder deres væmmelige guder. Og så i den gamle lyder det som om, at den, som slagter en okse, han er en mandedræber. Og den, som offrer et lam, er en hundemorder. Det lyder som om, at det at dræbe dyr om det ene eller det andet, det er bare forkert. Og at Gud ser det som, at man hylder en afgud. Så det er nisserne, det er afguderne. Det er ikke Gud selv, der beder om, at vi skal ofre døde dyr eller spise dyr. Men i den nye udgave fra 2007, der lyder det sådan her. Ikke lige så slemt i hvert fald, det forstår jeg godt. Himmelen er min trone, og jorden er min fodskam. Hvordan vil de bygge mig et hus? Hvordan vil de skaffe mig et sted at bo? Jeg har jo selv skabt det hele. Det hele tilhører mig, siger Herre. Jeg vil hjælpe dem, som har et ydmygt sønderknust hjerte, og som handler på mine ord. Men mange håner mig med deres ondskab. De ofrer en okse til mig, men slår samtidig menneske ihjel. De ofrer et lam til mig, men ofrer samtidig en hund til afguderne. Så I kan godt se, okay, i den fra 1933 står der, den som slagter okse er en mandedræber, den som ofrer lam en hundemorder. Men den fra 2007 siger, de ofrer en okse til mig, men slår samtidig menneske ihjel. De ofrer et lam til mig, men ofrer samtidig en hund til afguderne. Men har jo faktisk fordrejet lidt sandheden, lyder det til, ikke? Som om at Gud gerne vil have, at vi offrer en okse til ham. Hvor det er tydeligt i de bare ældre udgaver, at den som slagter en okse er en mandedræber. Der er ingen forskel om du dræber en okse eller et menneske. Og så læser vi også, det er det længste afsnit, jeg faktisk vil læse, som jeg bare vil lade tale til, og skal nok prøve at være stille. Og så vil jeg til sidst slutte af med et lille vers fra Matthæus også, som Jesus sagde. Og så, ja, afsluttende ord. Vi læser i brev til Hebræerne, kapitel 10, vers 1-19. Lovborgens regler om synderoffer er kun et ufuldstændigt billede på det langt bedre synderoffer, der senere skulle foretages. De præster, der år for år bringer de samme ofre, opnår aldrig fuld tilgivelse. Hvis de er blevet renset for deres synd en gang for alle, så vil de ikke længere være sig deres synd bevidst. Og så vil de ikke fortsætte med at bringe de ofre år for år. Nu er de årlige ofre en stadig påmindelse om synd og skyld. Blodet fra tyre og bukke kan nemlig umuligt udslette menneskers synder. Derfor sagde Kristus ved sin indtrængelse i verden, det er ikke slagterofre og afgrødeofre, du ønsker, men du har givet mig et legeme. Brandoffer og syndoffer har du ikke behag i. Da sagde jeg, se, jeg er parat, der står skrevet om mig i bogrullen, og jeg er kommet for at gøre din vilje, Gud. Han sagde altså først, det er ikke slagtoffer, afgrødeoffer, brandoffer og syndoffer, du ønsker, og du har ikke behag i dem alle. De ofre bliver ellers bragt efter lovborgens påbud og forskrifter. Derfor sagde han, se, jeg er kommet for at gøre din vilje. Han ophæver således den første ordning for at etablere en ny. Det er altså efter Guds vilje, at vi nu er blevet forsonet med ham og renset for skyld, ved Jesus Kristus offrede sit legeme en gang for alle. Alle præsterne fortsætter dag efter dag med at bringe de samme ofre, der dog aldrig kan forsone os med Gud og udslette vores skyld. Men efter at Kristus havde bragt et eneste endegyldigt synderoffer, satte han sig på tronen ved Guds højre hånd. Og nu venter han på, at hans fjender skal blive besejret. Gennem det ene offer har han for altid gjort alle, som hører ham til, fuldkomne i Guds øjne. Også Helligånden fortæller os om det i den førnævnte profeti, før efter at have sagt, den nye pagt, som jeg vil oprette med dem en gang i fremtiden, bygger på følgende løfte. Jeg vil lægge min lov i deres sind og skrive dem på deres hjerter, fortsætter han med at sige. Jeg vil slette deres synder fra min hukommelse. Når al synd nu engang er for alt er blevet tilgivet, når nu al synd nu en gang for alle er blevet tilgivet, er der jo ikke længere brug for syndoffer. Fordi Jesus offrer sig selv for os, kære venner, kan vi nu uden frygt bevæge os helt ind i det allerhelligste rum, hvor Guds strålende nærvær er. Det er noget helt nyt, at vi har direkte adgang til Gud i det allerhelligste rum inde bag forhænget, og Jesus selv er den levende vej, som fører derind. Da vi nu som Guds folk har en fantastisk ypperste præst, så lad os med oprigtigt hjerte og i troens faste overbevisning gå ind i Guds nærvær. Vi har jo fået en ren samvittighed, efter vi er blevet bestænket med Jesu blod, efter vi er blevet renset med rent vand. Matthæus 9,
Matthæus kapitel 9, vers 9-13. Og Jesus gik videre. Derfra så han en mand, som hed Matthæus, sidde ved toldboden. Og han sagde til ham, følg mig. Og han stod op og fulgte ham. Og det skete, da han sad til bords i huset. Og der kom mange toldere og syndere og sad til bords med Jesus og hans disciple. Og da farisæerne så det, sagde de til hans disciple, hvorfor spiser eders mester med toldere og syndere? Men da Jesus hørte det, sagde han, de raske trænger ikke til læge, men de syge. Men gå hen og lær, hvad det vil sige. Jeg har lyst til barmhjertighed og ikke til offer. De er ikke kommet for at kalde retfærdig, men syndere. Så igen, Jesus ønsker tydeligvis ikke, at vi ofrer. Han ønsker, at vi hjælper. At vi hjælper måske sultne mennesker i hans minde. Og hvis du har lyst til at fejre Jesus og stadig have juletræer, nisser og gaver, det gør det bare. Jeg skal ikke være dommer for det. Men for mig, hvad jeg har fundet ud af, som jeg er forholdsvis stadig ny kristen, og jeg har været ateist, det er, at Gud er blevet meget klarere for mig, siden jeg rensede mit tempel, siden at jeg ikke har døde dyr i min krop. Så føler jeg, at den levende ånd kan bedre leve i mig, og Gud taler mere og ofte til mig. Før følte jeg bare, at Gud var død. Derfor var jeg ateist. Det var svært at tro på en Gud, og mærke ham og høre ham, at det var bare, at jeg var åndeligt død. Det er jeg ikke mere, så jeg tror faktisk ikke, at veganisme i os selv er frelsen. Jeg tror, at det er en del af Guds originale plan, og derfor er det også, mange kristne ved det faktisk lidt. De kan godt lide at faste, tit fra kød, nogle gange er det fra kaffe, nogle gange er det fra fedt, men der kan ske noget, når man faster fra blod, og det må gerne være en livslang faste, at man vælger ikke at have død og blod i sin krop. Og forskere i dag ved godt, at vi kan faktisk ikke tage alt kød og blod ud. Og hvis nogen fra kødet, det er bevist, det må I gerne undersøge nærmere. Så det der med bare, at det handler om dræneblod, det tror jeg ikke. Det er ikke det, der gør det til en uren gerning. Jeg tror, det der gør det til en uren gerning, det er, at man har gjort et andet væsen ondt. Det er bare ikke næstekærligt at stå ihjel, om det er et menneske eller et dyr. Så alt det der med julen, jeg har ikke behov for juletræer og nisser og så videre, men det jeg har størst problem med, det er faktisk alle de stakkels døde dyr på bordet. Jeg kan ikke se, at vi er mennesker med det. Jeg får bare sådan noget knust hjerte, der bløder for dyrene. Og du kan synes, jeg er tosset, du kan sige, hvad snakker hun om, og hun er ikke nogen præst eller noget. Men hvis det er, så kan I se min fede nye trøje. Det går nok på engelsk, men der er noget, der hedder Creation Care Church. Du kan også finde det på YouTube. Det er altså en mand, der har læst meget teologi, og han underviser videre faktisk. Han har lavet en Creation Care Church kanal med fokus på Creation Care nemlig, hvor han har lagt en masse videoer ind, og han har ikke lavet sådan en med jul versus Jesus, men han laver rigtig meget med fokus på veganisme og Guds originale madplan. Det er han også meget kaldet til at snakke om tydeligvis, og han er rigtig stærk på området, og han er rigtig god til at gå i dybden med de her fag, så hvis du kan engelsk, og der er noget interesse, der er vækket, så tjek ham ud, Creation Care Church. Han har også startet noget online skole, hvor man selv kan blive stærkere i det her område her, der heldigvis er gratis, fordi jeg kan ikke starte noget til teologi i Danmark, fordi jeg har ikke studeret nok til at komme dertil, og det koster penge at studere. Jeg har fået lov til at join gratis, alle kan join gratis, det er på Zoom, det er kun en gang om måneden. Det hedder Vegan Christian Discipleship School, så det er rigtig interessant, hvis der er nogen, der nørder lidt det, og er kaldet til at spise plantebaseret, og fejre Gud på den måde sit liv om en gang om året eller hele året, så undersøg ham. Og ellers så er det også en rigtig god måde, når folk siger til mig, for eksempel når jeg i supermarkedet handler ind, og jeg har købt noget, og folk siger, god jul. Jeg har egentlig ikke lyst til at sige god jul mere, kan jeg mærke. Så jeg begynder at sige, god Jesus fødselsdag. God Jesus fødselsdag. Og jeg kan se, at nogen sådan forventer det, og kigger sådan lidt på mig. For jeg tænker også bare, alle går og siger, god jul, god jul, god jul, af vanen, inden man egentlig rigtig sådan spørger ind til folk, eller tænker, er det overhovedet en god jul for dig? Det er bare sådan noget, vi siger. Og ja, er det jul, vi skal fejre, eller er det Jesus? Det må folk selv vurdere. Altså, jeg er kristen, jeg vil ikke fejre nisser, jeg vil gerne fejre Jesus på en bedste måde, så vil jeg prøve at gå så tæt på det rigtige som overhovedet muligt. Og der tror jeg bare, det er gået til en original madplan fra Første Mosebog, og som vi læser i Esajas, og jeg føler, jeg har faktisk mødt Gud nu. Jeg har også haft et meget, meget personligt møde med Gud, siden jeg er blevet plantespisende. Jeg har været meget syg førhen, så jeg har oplevet meget helbredelse. Der startede allerede uger og dage efter, jeg er blevet veganer. Men da jeg faktisk var veganer omkring 7 år, må det være nu, 7 år. Ja, 7 år. Nu har jeg snart været i 10 år. Så for næsten 3 år siden, så havde jeg rigtig personligt møde med Gud.
Og jeg tror, noget af det der med at holde sit tempel rent, og holde sig tæt på Gud, og søge ham, læse om ham, og bede, må jeg se dit ansigt, må jeg se dig, og ikke være bange for ham, men prøve at søge ham faktisk. Og at spise plantebaseret tror jeg har været en del af det her, til at Gud er blevet så levende for mig, og jeg nu har haft et personligt møde med ham. Og han lyttede til en meget hård bøn, som jeg havde bedt rigtig længe faktisk. Men jeg havde bare nok den dag, og jeg sagde, Gud, nu tager du min smerte, eller tager du mit liv. Jeg ved ikke, om jeg skulle være død den dag, om det skulle være hjertestop, eller om det var bare et bønnesvar. Jeg har haft nærdødsoplevelser før, hvor jeg ikke mødte Jesus, men jeg var sjov nok også ateist. Så jeg føler lidt, at Gud har givet mig en chance til, og så har jeg fået nærmest den her nærdødsoplevelse. Eller jeg tror på, at jeg er jo blevet taget op til himlen i sjælen, og har faktisk haft en dyb samtale med Gud. Og jeg føler, at det er derfor, han har fortalt mig, at jeg stadig er her. Og jeg skal dele nogle af de her ting videre. Og jeg ved godt, der er allerede mange, der synes, jeg er tosset. Jeg er blevet dømt nok for alt muligt andet. For at være polak, for at have været hjemløs, for at have været prostitueret. Så det er ikke, fordi jeg har behov for, at folk også nu synes, at jeg er en tosset, prædikende, kristen veganer. Men jeg bliver nødt til at holde mit ord, og jeg sagde, at du tager min rygsmerte og min PTSD, som var noget af det sidste, jeg kæmpede rigtig meget med, som planterne ikke helt tog. Jeg synes, det hjalp faktisk på, at jeg var lidt mindre aggressiv. Jeg var meget aggressiv førhen, men der var stadig noget, der ikke helt fungerede der. Den dag, det møde, jeg havde, om folk tror, det var en drøm, om det var en vision, om folk tror, jeg er stofmisbruger, det er jeg heller ikke. Om det har været et stoftrip, jeg har ikke været på nogle svampe, jeg har ikke været på noget ecstasy eller noget som helst. Det værste, der kan være i mit system, det er en lille smule cannabis, og jeg havde på recept, og jeg havde en lille bit dosering fra smerteklinik til Horsted i København. Aldrig før eller efter, selvom jeg har været på det i nogle år, har jeg oplevet, at jeg skulle have en eller anden total visuel oplevelse. Men når jeg vågnede, så har jeg ikke haft PTSD mere. Jeg har ikke rygproblemer mere. At jeg ikke går så meget nu, det er fordi, jeg nemlig et øjeblik glemte lidt, hvad jeg lovede Gud, og gik ud og testede ham, og startede til Muay Thai-boksning, og brækkede mit ben, og jeg blev opereret 3 gange, og jeg er ved at lære at gå igen. Så jeg føler, at jeg har fået et irettesættelse fra Gud, så selvom den her kanal er startet for, noget tid siden, så er der ikke mange videoer, men jeg føler, at der skal komme flere, og det er det, jeg arbejder imod, og hvis du kan lide og tror på noget af det her, jeg siger, må du meget gerne give mig et like og et follow, så det her budskab kan komme ud til så mange som muligt. Og så ellers så vil jeg sige bare, have en fantastisk Jesus fødselsdag, uanset hvad den betyder for dig. Må Gud velsigne og passe på dig, og husk, at jeg kommer med et hjerte at dele noget, jeg tror på, noget information, og ikke fordømmelse. Det er Gud, der dommeren, det er ikke mig. Jeg har ikke fordømt, jeg har bare fået dele, hvad jeg føler, jeg har fået på hjerte. Og så må du tage det til dig, ellers må du væk. Kan jeg hente dig alle dage derude. Hej!